Virker den? Nej. Okay. Eller Jeg gør det. Ja. Virker? Nej. Øj. Fuck. Virker ligesom? Nej. Fuck det. Ligesom tanke eller sådan. Fuck er det? Fucking fjernsyn og trommes. Hey! Laver du? Laver det, mand. Den her projektor. Fuck. Ej, Nej. Fuck. Jeg sætter vi kameraet på, ja. Fuck, det er noget bams, det der. Bams med. Fuck, Hvorfor tager man en bams med ud i skoven? Ja, klam. Hænger hun sig selv? Nej, det er fandme ulækkert, det der gør der med. Nej, det skal jeg knægte det der. Nej. For helvede, der er fucking død. faktisk låst. Okay, så kan man så gøre det. Men... Så klar på en lille skovtur. Ja. Lidt hygge også. Prøv lige at se der, hvad han kan nu. Ham professoren. Professor Malte. Så kører vi. Louis. Nej! Malte, er du egentlig klar på skovturen? Jeg er da absolut klar. Alkohol. Malkohol. Ej, Stop det der! Drenge, er I ikke glade for de her smukke omgivelser på Mørup Efterskole? Absolut. Absolut! Skal vi have noget med alkohol? Jeg er bange for, det går ud. Prøv at komme der. Det er gode. Apropos. En gangster. Hello Stick Nation. Hello Stick Nation. This is my stick. This. What can you use it for? Beat Malte down. Yes, beat the Chinese. Prøv lige at filme Malte, der piller den af. Ja, lad os komme i gang med alt det. Malte, for næsen. Kom. Ja. I skal lade være med at trække vejret, det lugter ikke lort i hele verden. Hvad er det? Hvad er det der? Hvad ligner det der? Look at this monster. det er sådan en masse små Louis'er. Det burde man ikke. Nej, det er så nu er du ødelagt det, Malte. Skal man lige se, om det virker? Folk er til en hest, de kan sige så meget. Kameraet er lidt. Jeg har heldigvis noget andet. Gå der ned, prøv lige at komme og glå det her. Så. Ikke den der. Nej, det er ikke den der bamse. Ej, fucking er det. Har du pisset på den? Nej, jeg har ikke. Nej, det er da fuck. Nej, ikke. Nej. Fuck, hvad er det? Ej, noget på den der. Nej, det er fucking nøj. Det er fucking nøj, det der. Ej, det går altså nu. Vi går altså bare hjem, vi gør. Bare gå lidt i
sov lidt ud. Okay. Okay, vi er status, at vi er fucking klar til at sove. Vi har lige set det sygeste lort. Men vi giver opdatering i morgen, fordi jeg ved ikke med jer, men jeg kan ikke magte at lige fortælle det nu. Jeg ved faktisk ikke, hvad der er sket, hvis jeg skal være ærlig. Men altså, så længe han ikke har taget sin nat rundt, så er alt vil godt. Godnat, godterne. Mm.